Hit number 11. Vi tager det på dansk den her gang her. Er I med? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! A light one, and so it can go pretty fast. 2, 1, 0. Come on, it's so heavy! Der skal ikke være så meget i vandet, som skal forhindre mig. Og så lavede jeg, nogle støttepæle, som kunne forhindre mig i at vælte. Det var lidt sjovt at vinde, men da jeg hørte, der var en finale, så var det ikke særlig sjovt mere, fordi så kunne der alle de der rulle. It feels awesome. Anything else you want to say? I think the ice cream helped.